Kom her, guys. Velkommen til den her video. Det her, det er Hans Peter. Og det her, det er... Du er kold! Du skal ikke røre mig. Og det her, det er Jesper, tidslinjen. Vi alle sammen har en YouTube-kanal. Og det her, det er mig. I den her video, der skal Maja og Hans Peter simpelthen konkurrere om, hvem der er den bedste til at udspringe, altså i vandet. Det er sådan, Jesper han er professionel udspringer. Og du har faktisk også prøvet at lære Hans Peter at udspringe. Og jeg sad og så Hans Peter lave de her udspring, og jeg tænkte, wow! Det der, det er overraskende godt. Det synes jeg faktisk. Synes du? Ja. Nå. Jesper, du er sygt god til at udspringe og sådan noget. Ja. Kan du ikke lige prøve at bevise for seerne, at du er sindssygt god? Ja. Ja. Hop så. Det jeg prøver at sige, det er, at jeg synes jo, at hoppe fra 5 meter ved dem, det står faktisk på en af mine topliste over de ting, jeg frygter allermest. Seriøst? Ja. Har du aldrig prøvet det før? Jeg har aldrig hoppet fra en vippe. Jeg har sygt nøjeren på. Vi skal starte ud med at springe vind. Åh ja. Hvordan skal man ellers springe? Jeg står mig sådan her, og så hopper jeg bare i og lander som en pind i vandet. Som en pind. Hold da. Det så jo ikke godt ud. Jesper, det så ikke godt ud. Tak. Vi vil gøre noget, der ser pænt ud. Vi skal gøre nogle vilde ting. Vi skal lave et hovedspring. Jeg gider ikke at lande som en pind nede i vandet. Jeg har ikke prøvet noget som helst før. Jeg har kun bare gået ned i vandet og sådan gået meget langsomt ned, fordi jeg synes, vandet var koldt. Du skal give os point for, hvem der er den bedste. Oh. Jesper, det var super godt. Hvad gør vi? Altså, jeg har set Hans Peter gøre det her. Jeg synes, han gjorde det meget godt. Skal du springe ind og gå ned? Samle hænderne sådan her. No. Min hånd her, min hånd her, op med ørerne. Vent hvad? Sådan der. Ja. Ligesom at flette fingre. Ikke helt, fordi jeg er god til at flette fingre. Sådan der, og så pres. Ej, det gør ondt. Kan man ikke få sådan noget ind i øret, og så får man sådan ørebetændelse? Ja, det kan du ikke. Jeg har bare hørt om, det gør man. You only live once. Og ikke klapper af mig. Ligegyldigt hvad? Nej, okay. Det var nøjeren. Det var mig, der skulle gøre det. Åh, hey. Det var godt, var det ikke? Hallo, Mads, kan jeg ikke lige få en sexy scene af mig, der går op af den her? Hvad skal vi nu, Jesper? Ej, jeg kan slet ikke høre noget. Har jeg fået ørebetændelse nu? Nu gør det her. Ah. Okay, jeg må give fra 1 til 10 svømme-emojis til dem her, efter hvor gode jeg synes, der spring var. Og jeg tænker, vi starter ud med Morten. Du ligger på en flot 10'er. Gør jeg? Ja. Mener du det? Det mener jeg. Var jeg så god? Og så er vi Hans Peter. Du ligger på 2,5. Mener du det? Ja. Altså, du må ikke lyve. Jeg vil heller ikke have lyve. Så mener jeg det ikke. Hvad? Jeg synes bare, det var sjovt at sige. Godt. Så tager vi udgangspunkt i dit første, og så var du sådan... Jamen, så vil jeg gerne give en 4 til dig, Morten, og en 6 til dig. Hey! Du ødelægger min moment. Undskyld, jeg skal nok... Jeg skal nok gøre mig dårlig. Ja, du ødelægger ikke, ikke? Ja, no. Det er mig, der ødelægger ting her. Yeah. Jamen, nu skal vi prøve at lave et spring fra 1'eren her. Jeg har aldrig hoppet fra en vip. Du har ikke prøvet det før? Jeg har aldrig hoppet fra en vip. Så hvad er sådan et mål, du laver? At hoppe fra den. Okay, nu skal vi bare vise, hvad vi skal gøre nu. Så kan I lave den her, så kan I lave den her. Det er så kedeligt ud, Jesper. Det gider vi ikke gøre. Jeg vil rigtig gerne lære jer at lave salto fra 1 meter ved den her. Jeg har aldrig lavet salto. Hey, hvad er det for nyt? Nej, jeg troede, det var højere. Helvede da. Sorry, okay. Du har prøvet? Du har ikke prøvet? Jeg har aldrig prøvet at lave en salto. Jeg har bolden nøjeren på. Et godt tip. Jeg er bange for, at mit hoved ryger ned i vippen. Jeg er bange for at glide på vippen. Det, du skulle gøre, det er, at du skulle stille ud på enden af vippen. Du har sådan her. Og skal du kaste forlæn rundt. Læg sådan her. Du lægger den position der i luften. Hvis du roterer du. Jo mindre du er, jo hurtigere roterer du. Ej, kan du lige sige det igen? Du hopper op! Jeg kan godt lide, at der ikke er nogen livredder lige nu. Vi har bare hele spørgsmålet. Ej, det skal du sige. Jeg fik lidt nøjeren på der. Hey, er du livredder? Men kan du finde ud af at give mund til mund? Ej. Din tur. Mig? Fisser op på den. Wow, det er nøjeren. Det er bare nøjeren. Stå her. Du bare fremad. Ned i den der. Fordi hvis du ligger sådan, så skal du nok komme rundt her. Hva? Jeg kan ikke lide, at folk kigger. Skal jeg hoppe? Nej, jeg skal ikke hoppe den. Jeg skal bare hoppe. Kom så. Okay, I got this. Lige om lidt. Nu gør jeg det bare. Okay. Man lad være med at hoppe på vippen, det kan jeg ikke lide.
første salto. Det er mit første salto. F***ing godt, mand. Var det ikke f***ing godt? Og jeg har fået nogle livredder. Ej, det var fandme godt, det der. Det var virkelig nogle grænser, der lige blev overskredet. Det var mega nøjeren. Du skal bare køre det igennem lige her bagefter. Ej, jeg gør det ikke igen. Jo. Nej. Go Hans Peter, go Hans. Ja. Højre. Hans Peter, go Hans. Lige nu skulle til at gøre det, så turde jeg ikke. Du får en ommer. Vi er ikke enige om, han får en ommer. Hop nu for helvede. Jeg synes faktisk, det var vildt godt, det der. Du fik jo lavet halvanden forhold. Det var jo ikke det, vi skulle lave. Nej, men det var faktisk vildt godt. Det var sådan, jeg havde forstået det. Det var flot lavet. Altså, jeg synes, det var vildt godt. Ligger på en flot 8'er. Og du ligger på en 7,5'er. Seriøst? Vi tænker også på, at altså, du kom godt ind i saltoen. Hvad, skal vi træne nu? Skal vi prøve hovedspring? Det skal vi. Jeg kan lave et nedfald. Jo, lad mig det. Jeg er sygt nøjeren på lige nu. Du skal også prøve det. Hvad skal jeg? Lav et udfald. Nej. Nedfald. Det er virkelig det eneste spring, hvor I skal bevæge jer. Jesper, nu hopper du bare. Nej, det gør vi ikke, Jeg prøver. Det gør vi ikke. Kom nu, Brug. Hop fra dig lidt. Jeg gider faktisk lidt ikke at hoppe fra den. Så er det dig, you can do it, man! Nej. Jeg har aldrig hoppet fra en vindeklods, så det her, det er bare mega. Wow! Jeg har højdeskræk også, at det er bare slet ikke mig, det her. Ej, jeg kan falde ned i det der gulv. Oh my f***ing god! F***ing nøjere! Jeg er klar! Jeg er meget glad for, at jeg hoppede i det mindste. Jeg hoppede fra den. Det er meget, altså det er en stor sejr for mig. Og det tager du lige i mente, at det var en stor sejr for mig. Det er jo en kæmpe grænse at bruge det her. Grænse er brudt. Jeg vil sige, at havde du klister op ad. Så giver vi Hans Peter 6, og vi giver Morten 5,5. Fordi det var første gang, og det var rimelig sindssygt, at du kom, at du bare løbet faldt ud i det. Nu har jeg prøvet det, så kan jeg skrive det på CV'et, og så skrive aldrig igen ved siden af. Er det 5'eren nu? Jeg synes, vi skal tage 5'eren, bare fordi at så kan jeg også skrive det på CV'et. Så står vi på 5'eren nu, og Morten, du skal prøve at hoppe nu, og du har aldrig prøvet det før. Vent, nej, hvorfor skal jeg hoppe nu? Det skal du da, mand. Ej, nej. Skal du ikke lige hoppe først? Jeg gider ikke. Jeg går ned. Åh, du står nøjeren derude med fødderne. Nej. Vi springer ud så. Er det ikke nok, jeg har gjort det én gang? Var det nøjeren? Okay. Der er jo overdrevet langt ned. Altså, det er jo sådan, det er et højhus, det her. Nu hopper jeg. Do it, man! Hvad hedder jeg gør det? Kan vi ikke bare sige, at det var vildt, jeg hoppede for 3 meter? Nej, du skal ud. F***, man! Do it, man! Just! Do it! Fuck life. Er det virkelig det, jeg skal tænke nu? Så kommer han ned! Det gør jeg ikke igen! Jeg er sindssygt glad lige nu, fordi at jeg har fået det overstået. Det er sådan min nye lykkepille. Det var mega grineren. Det var fedt at lære. Tusind tak, fordi du gad at lære os det her og sådan vise os. Du skal vurdere, hvem af os, der har været den bedste i dag. Du skal lægge mærke til, at jeg ligesom totalt overstået mine grænser. Og jeg vil sige, at Peter han kan flere tricks, men du har formået at lære mere og kaste dig ud mere. Så egentlig vil jeg gerne give den til dig, fordi du har overskrevet flere grænser. Ja. Fordi du lavede hovedspring, det var rigtig flot. Men ikke godt nok. Derfor synes jeg, at du skal have den. Yes! Men jeg vandt på point. Yes!
alle vinder. Okay, vi alle er vinder. Vi er alle vinder. Jeg synes, det er vigtigt, at man overskrider sine grænser en gang imellem. Jeg har det sygt optur lige nu. Jeg har bare sådan lyst til at løbe et maraton. Tusind tak, fordi I gad at se med. Husk at tjekke Hans Peters kanal ud. Der er link i beskrivelsen. Husk at tjekke Tidslinjens kanal ud. Der er link i beskrivelsen. Og derinde er der også en masse andre spring ud videoer. Altså ikke dem, som jeg laver. Husk at følge vores Instagram også. Ha' det godt. Hej hej. Moin. Ej. Ej, det var faktisk ikke særlig lækkert. Jeg troede, det smagte sådan af mælk. Det smager sådan af mælk, bare sådan lidt med klam.